Det har aldrig været nogen let opgave at være forældre. Men for forældre med anden etnisk baggrund end dansk, er der måske en ekstra opgave i at opdrage sine børn mellem to kulturer. For hvordan opdrager man sine børn i en ny kultur, uden samtidig at opgive sin egen? Det er baggrunden for to temadage, som Ishøj Kommune holder om at opdrage børn og unge mellem to kulturer. Nogle problemer, man er nødt til at dele den. Man er nødt til at snakke med de andre. Kan man ikke føle sig helt alene med dem. Det går ud over børnene selvfølgelig. Ikke? Det går ud over børnenes skuldre, og det går ud over børnenes psyke. Ikke? Hvad får man ud af at dele sine problemer med andre forældre? At man føler sig ikke, man er alene med det problem. Ikke? Aysun Taskilleren var en af de forældre, som var mødt op i kantinen på Gildbroskolen for at høre psykolog Basim Osmans bud på, hvordan man opdrager sine børn mellem to kulturer. For Aysun betød det meget at møde andre forældre med de samme problemer, og at høre Basim Osman som fagmand fortælle, at det er helt normalt. Ja, det er meget vigtigt, og andre har samme problem, at man ikke føler sig, at man er alene med problemer, ikke? Og høre de andre møder forældre, hvad de siger, ikke? Så man ikke føler sig alene med de problemer. Det er en stor og vanskelig opgave at opdrage sine børn. Og når man ikke forstår dem, er det nemt at skyde skylden på kulturen, på samfundet og ikke mindst på sig selv. Men i virkeligheden er det helt normalt at slås med sine børn om regler og aftaler på hjemmefronten. For mig i danske familie har også samme problem. Jeg har derhjemme. Så jeg har snakket med nogle danske familier, de har lige nøjagtigt samme problem. Så jeg vil ikke sige, at fordi min datter har en indvandrer, vi får problemer. Så det er generelt, alle har samme problem, synes jeg. Basim Osmans råd var klart. Dialog er vejen frem, hvis du vil dine børn det bedste. Dialog med børnene, så de føler sig elsket, ønsket og værdsat. Og dialog med andre forældre, så forældrene i fællesskab kan løse de problemer, som de deler. Vi vil jo børnene alle sammen det bedste. Og hvis vi ikke kommer i den dialog, jamen så går det galt. Så bliver vi spillet ud mod hinanden. De voksne bliver spillet ud mod hinanden. Og det er det, vi skal undgå. Så derfor håber jeg jo fremover, at der kommer mange flere og vil deltage i den dialog, som i øvrigt var god på selve mødet. De, der mødte op, var aktive og var interesserede i at blive bedre klædt på til at takle de udfordringer og problemer, som de har i hverdagen med deres unge. Det er meget vigtigt at komme og høre, hvad en professionel siger, en psykolog siger, hvad de andre siger, at det er en samfundsproblem, eller det er kun min problem. Jeg synes, det er meget vigtigt, at man bliver sammen. Det er ikke kun, at der er en psykolog, der kommer og snakker. Vi kan sagtens lave sådan en møde, at vi forældre sidder og snakker sammen. At vi kan dele nogle ting. Igen, at man ikke føler sig, at man er alene, ikke?